Video 5 del 11. Hvordan jeg malede dette bjerg og sø. Jeg fortsætter med at male sollysrefleksioner over sneen. Kun visse dele af gletsjerne modtager sollys. Jeg tilføjer flere hvide og gule til blandingen, og jeg laver en lysere farve. Jeg bruger dette lyse farver, og jeg maler inde på sneenfelter. Jeg maler denne farve på de blanke dele af gletsjerne. Disse lyse højdepunkter vil tilføje tekstur til sne. Denne lektion vil fortsætte i del 12.